Hej allesammen, det er Kavis fra Team GFX Danmark. I dag skal jeg vise jer, hvordan man laver et Lightroom, og det er den her tutorial, der er requestet af Tine eller på YouTube. Men han spurgte over vores Facebook-side, og der har han sådan hos Frederik, fandt vi så ud af. Ja, og han har så spurgt om, hvordan man laver et Lightroom, eller sætter et Lightroom op i hvert fald. Først så skal vi lige placere Team GFX Danmarks logo ind i midten her. Og det skal også lige siges, at Cobra han er med over chatten. Så lad os bare gå i gang. Det kræver et plugin, der hedder... Er det ikke... Nu skal jeg lige for at være sikker. Er det GSG? Ja, det er Grayscale Gorilla Lightkit 1.5. Bruger jeg i hvert fald den version. I kan bare søge op i søgefeltet på YouTube, så skal I nok finde det. Vi skal nok lægge link til en tutorial nede i beskrivelsen, hvis der er. Ja, men lad os bare gå i gang. Når du har installeret pluginet, så vil du få de her forskellige lightboxes og lights, de forskellige lights her. Det er fuldstændig op til dig, hvordan du vil sætte de forskellige lights, men jeg har sådan en basic måde at sætte mine lights på. Jeg plejer altid at starte med at tage en overhead softbox. Like this. Og så plejer jeg at tage en almindelig softbox her, og en spotlight, eller et spotlight. Og så plejer jeg altid, så de er nemmere at følge rundt med, tryk på Alt G på alle sammen her, så de er nemmere at rykke rundt med. Det her, det er spotlightet. Den vil jeg gerne have til at sidde sådan her. Så vil jeg have den her softbox der sidder cirka sådan lidt skråt fra her. Og det er jo fuldstændig op til dig, hvordan du vil sætte dem her softboxes. Det her det er bare en standard simpel en, man kan bruge. Den er faktisk rimelig fed. Måske hvis vi tager den her. Så tager den sådan lidt bagfra her. Kør den lige ned sådan. Ja, sådan. Prøv at render lidt. Ja, og så ser I nok, at man kan se alle de der lights her rundt omkring. Og det ser jo selvfølgelig grimt ud. Så åbner I selve, softboxen her. Og så kan I finde det plane, der hedder softbox. Så højreklikker I, som er 4D Tags Compositing. Og så hernede, Seen by Camera. Den unchecker I. Og det prøver vi lige at gøre ved alle sammen. Så softbox, højre klik, som 4D Tags Compositing og See My Camera. Gør du igen med næste. Højre klik, som 4D Tags Compositing, See My Camera, uncheck den. Og så ved den sidste. Højre klik, som 4D Tags og Compositing, See My Camera. Og så når, hvis du prøver at render, så er der ingen softboxer, men det giver stadig den der effekt, light effekt. Så hvis vi lige prøver at et material her. Lad os bare tage en anden, bare for at være hurtig. Bare sådan rocky en her. Så sætter I den på, Jesus, lukker I den her. Så sætter den bare på logoet her. Og så sætter den på cubic og seamless. Og så ser det, vil det sige sådan anderledes ud. Men det, som I kan se her, så er material, det er delt op i firkanter. Hvis du vil have hele material sådan til at fylde over det hele, så højreklikker på material, og så fit to object. Og så trykker yes. Og så er det bare et stort material derpå, hvilket ser meget bedre ud. Det var alt for den her tutorial, og det der request by Tineller, og der skal nok være link til hans kanal nede i beskrivelsen, og link til den tutorial, hvor I finder lightkittet. Tak fordi I så med alt sammen. Kæmpe tak af. Vi ses.